D-mol i højre hånd, D, F, A. Så skifter jeg til A-mol, flytter tommeltotten ned på C, C, pegefingeren E, stadigvæk A i toppen. Skift mellem de to. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jeg er livets lys. Jeg er livets lys. Og så videre. Imens kan man spille i venstre hånd. De to basstoner kommer her. D, A, D, A. Jeg er livets lys. Jeg er livets lys. Og så sæt det sammen hele vejen igennem.